Dette er min nyrenoverede stang. Min Black Nighthawk 10, 6, 2-12 gram. Fantastisk klinge. Jeg har intet kunne gøre for at få en stang, der minder om den. Så fik jeg heldigvis kontakt til den person, som jeg købte den tidligere stang af. Og så har han renoveret den. Prøv lige at se her. Top dollar. Og så har den fanget fisk i dag. Jeg har fået to og haft kontakt til en. Så det er en godkendt tur. Helt sikkert. Jeg smækker lige adressen op på den stangbygger, som der er her. Hvis der er nogen, der vil ind og se på. Han har også nye stænger, som han sælger af. Jeg er meget glad for, at jeg har lært ham at kende. Det har givet dig helt nye muligheder. Så men hvad sker der nu? Der. Subscribe kanalen, så får du at vide, når der kommer en ny video ud. Der ligger mange videoer med fi først til nogle ting, hvordan nettet er og sådan noget, I kan lure på. Men gå ind og følg den, hvis der er. Og så ses vi. Jeg lægger videoer op sådan jævnligt. Dejligt. Men hvad er det? Det er nok en farve. Vi skal lige have den ud igen, så. Fint over. Det var en flot udsætning, det der. Det skulle ikke være bedre. Lidt pænere fisk den her, men jeg tror sgu også den er farvet. Jeg tror snart den tager et udløb, så hvor fanden er den inde? Wow. Der. Hvad har vi med at gøre her? Nå. Lad os se. Kan vi få dig af uden? Den sidder fint. Den kan vi sgu godt få af uden, uden at nette den. Det er overbevist om. Det er så pæn fisk, den her.
Ja, den er faktisk den er sgu en meget god kondition. Det er sgu i tvivl, den kom så god. Og den gode fight. Skal vi ikke gøre det? Sådan der. Ved mellem med dig, du. Det var godt. Dejligt. På en fin stang her, hva'? Det er min gamle stang. Gamle klinge, der er blevet ombygget. Det er en 2-12 grams. Skal I se her, hvad fanden skal jeg her? Som jeg har fået bygget. Jeg sætter en, lige en lille besked på, hvem det er, der har bygget den. Så kan I se på det. Så hvis I nogensinde skal have lavet noget lækkert, så kunne I godt sagtens bruge ham. Det jeg har været utroligt glad for mit bekendtskab med dem. Så det kan næsten ikke være bedre.